Hey YouTube, det her det er en on-feed video med Vapor 9, og jeg vil bare fortælle hvordan de føles, og jeg kan godt lide at overdelen har lavet det her speed control. Det er blevet noget, men lad mig tage dem på og sige hvordan de føles. Det her det er så hvordan jeg har på Vapor 9. Jeg synes de føles rigtig godt. Og rigtig blød. Det var rigtig blød overdel. Og rigtig komfortable, altså man sige. Så kan jeg nemt bevæge min tær i skoen. Og ny knopsystem. Men den er rigtig god. Two seconds. Nu vil jeg lave hvad forskellen er på Vapor 9 og Superfly 3. Som I kan se, er det her en Superfly 3. Ui. Oh, fuck. Og det her, det er en Vapor 9. Selvfølgelig vinder Vapor 9 den her, fordi at det var den bedste. Det var to knopper i noget helt andet knopsystem. Og så er den meget lettere og blødere. Og så det her nye speed control og ACC. Jeg synes det hjælper 100%. Det er vildt godt. Men det var så det jeg havde at sige i dag. Men der kommer snart nogle nye videoer. I må have det godt YouTube. Hey.